Hej, mit navn er Jens. Der var en dame på den lokale Facebook-side, der efterlyste en plekter. Så jeg foreslog hende, du kan jo bare klippe en ud af kreditkort. Det har jeg gjort mange gange før, men det er ikke altid, man lige opnår det helt gode resultat. Det er svært, når man ikke har en plekter at tegne efter. Det fik mig lidt til at tænke på, at man kunne lave et stykke værktøj, så man kan stanse dem ud, så man altid lige kan gå ud og hente det ud i værkstedet, og så slå en plekter ud af et stykke plastik. Så jeg prøvede at forme et rør. Men det resultat, jeg har opnået, det synes jeg ikke er fantastisk. Røret skal være hærdet, ellers så smadrer man det ret hurtigt. Og så skærer det heller ikke skarpt nok. Det bliver hurtigt banket fladt. Jeg har kigget lidt på nettet, der har jeg fundet sådan en klipper her. Så kan man klippe sin egen plekter derhjemme ud af gamle plastiklåg og lignende. Jeg har fundet en masse plastiklåg her. Og det er egentlig ret simpelt. Det er egentlig ret simpelt værktøj at bruge. Jeg har prøvet at lægge en plekter op her. Den der har jeg lige klippet. Den der har jeg banket ud med mit hugpip. Og den der er en købt en. Så den laver nydeligt arbejde. De er stort set identiske. Jeg har givet 200 kroner for den her, så det er ikke ret dyrt. Den er virkelig pengene værd, synes jeg. En normal plekter koster mellem 2 og 10 kroner. Så sådan et værktøj er lynhurtigt tjent hjem. Men det kan tage overvis, inden man finder sit helt rigtige plastiklåg. Men tak for det, du så med.